Velkommen til gruppe 6 med Jamie, Nana og Rikke. Hvad siger De La Vega om baggrunden for retssagen? Skal vi ned? Fedt. Måske skal vi lave en øver først. Cool. I det herrens år 1542 blev kejser Karl den 5. konge af Spanien, som fortjener et evigt minde i menneskers hjerter, informeret om, at spanierne udførte massakre, vold og undertrykkelse. Også at de gjorde indianerne til slaver og påførte dem de frygteligste byrder. Og indianerne tilhører efter en befaling fra paven kejserdømmet Kastilien og Leon. Hvordan karakteriserer han Sepúlveda og Las Casas? Denne mand var en vis Ginés Sepúlveda, den kongelige historiograf, som skrev en lille pralende, men velskrevet bog, som han gav titlen Om de retfærdige årsager til krig. Og han anerkender det slaveri, som spanierne undertrykker indianerne med, og som medfører, at de enten dør eller lever i et liv, der er værre end døden. Og Las Casas, han er biskop i Chiapas, og han ønskede at beskytte og forsvare indianerne mod enhver uretfærdighed. Hvad er resultatet af retssagen ifølge De La Vega? Til sidst bestemte kommissionen efter meget debat, at ekspeditionen, som på spansk kaldes Conquistas, er onde, ulovlige, uretfærdige og derfor burde forbydes i fremtiden. De tog imidlertid ingen beslutning om tvangsarbejdet, for det var stadig oprør blandt nogle af undertrykkende i kongedømmet Peru og andre provinser bare i en tilstand af forvirring. Hvad synes I med hensyn til, hvad der skete i valget og Amerika? Synes I, at det er troværdigt, det der står? Han har en tendens til at tage side og udtrykker sig til tider subjektivt. Men samtidig så har han også sådan årstal og steder i teksten, som kan godt pege på det sket i virkeligheden. Ja. Både og. Skal vi give et eksempel? Ja. Okay. Et eksempel på, at han eventuelt kunne være subjektiv, er, at han skriver, at han skrev derfor det følgende forsvar for dem, der jo levede fredeligt, uden at gøre nogen. Så altså, han synes, at de lever fredeligt, og det er vel lidt at tage deres parti. Ja. Ja. Prøv at omskrive Sepúlvedas 4 punkter til moderne dansk sprog. Indianerne er intet andet end vilde dyr. De har ingen menneskerettigheder, som hører til det første stykke. Og andet stykke handler om, at de skal lære den sande Gud at kende. De skal straffes for de synder, de har begået. Det tredje punkt er ofringer og andre former for tilbedelse til deres gamle guder skal stoppes. Der kan kun være én Gud. Og det fjerde og sidste punkt. Kristendommens spredelse vil kun være en god ting og er nødvendigt for religionen. Hvad karakteriserer Speduvelas argumenter? Han henter alle sine argumenter fra Bibelen, og han forsøger sig med kristendommen og Bibelens ord på at vinde troværdighed i retssagen. På hvilken måde karakteriserer Las Casas Speduvedas argumenter? Sepúlvedas bog er forførende, demagogisk og omhyggeligt bygget op med for smarte argumenter, og den vil til stadighed forføre disse fjender af den menneskelige race, så de aldrig vil komme til fornuft, indrømme deres forbrydelser og underkaste sig Guds nåde. På hvad karakteriserer de Las Casas argumenter? Han ser dem som lige mænd. Han har medlidenhed med dem. Altså indianerne.
Ja. Det var det. Tak fordi I lyttede med. Tak fordi I lyttede.